Hej så, og velkommen til gruppe 4's korte video, der viser, hvordan man kan nemt ændre vejens forløb. Vi blev bedt om i opgave 7 at lave en længere video eller en længere forklaring af, hvordan man ændrer vejens forløb, og vi har lavet en rigtig god, synes vi selv, dokument, altså en god forklaring, det er simpelthen trin for trin tager igennem, hvordan man gør det. Men vi mente ikke, at det kunne skade lige at supplere det meget kort med her at vise, hvordan det rent teknisk lader sig gøre. Vi starter her med det kort, der egentlig også blev kaldt kort nummer 2, eller det der passer til opgave 2, hvor vi har tegnet omfartsvejen vest om Bjerre. Vi er nu besluttet os for, at vejens forløb skal ændres, og derfor vil jeg nu fiktivt flytte den, for at vise, hvordan det skal gøres. Vi starter med at gå ud og gøre valget, gør ladet ny vej redigeret vej, og dernæst vælger man vejen. Så du ser, bliver det nu muligt heroppe og trykke på den, der siger omform. Ved at trykke omform, og for eksempel trykke på et af de nu viste markader eller de punkter, der kom frem, kan man simpelthen trække et enkelt punkt, og derved flytte vejen ud i den retning, man nu gerne vil have den i. Det kræver selvfølgelig en lille smule tilvænning og en lille smule tilretning, men i princippet siger det en sig selv, hvordan det vil virke. Så ses her, bliver vejen ikke ligefrem pæn i den her stykke her. Så hvis man har lyst, kan man ud over at sige omfang også kunne sige tilføje knudepunkt. Og derved få et nyt ark og trykke omform med. På den her måde har vi nu lavet en mindre pæn, men trods alt mulig flytning af vejen. Man kan se, at vi egentlig flytter af den tidligere oprettede bufferzone. Selve vejen ligger stadig på herinde, men man har simpelthen bare valgt at kunne flytte bufferzonen. Sådan kan man gøre det hele vejen ned, og for at danne sig et billede af det. Jeg skal selvfølgelig være opmærksom på, at der måske kan blive problemer med for bredden på vejen. Men uanset uagtet hvad, giver det i hvert fald gode idéer for den del af at flytte vejen. Man kan også, som det står i vores forklaring, vores lidt længere forklaring til, hvordan man kan gøre det her i et Word-dokumentet, simpelthen oprette en ny bufferzone, så man hele vejen ned og lave en ny vej. Men det her er den primære nemme løsning, hvis det bare drejer sig om, at man skal flytte et par meter. Jeg håber, det giver mening. Ellers så er I altid velkommen til at kontakte Mohammed, Thomas eller Chris. Tak.